På Sorø Kunstmuseum der arbejder vi med læring, og vi vil gerne udfordre læringsmetoder. Det her det er et samarbejde mellem Sorø Privatskole og Sorø Kunstmuseum, og vi har fokus på musikundervisningen kombineret med billedkunst. Så her der skal de skal skabe et lydværk foran et kunstværk. Når de står foran et kunstværk, for eksempel som det her, så spørger vi, hvad er det? Hvad er det, du ser? Og hvad er det, du hører, kan man også sige, ikke? Hvad er det for nogle lyde, der er i det? Er det den måde, kunstværket er lavet på? Den her er for eksempel lavet med skum og plastikposer, der er vredet rundt og giver en lyd. Sidst var de herinde og få introduktion til billederne, og i dag har de kommet med noget, som de allerede har arbejdet på, og arbejder nu videre foran værkerne med at skabe et musikstykke, simpelthen. Det er meget sjovere end at sidde i klassen og lave for eksempel en skriftlig opgave eller nogle prøver eller sådan noget. Fordi at man kommer ind og ser kunstværkerne sådan helt tæt på, så kan man mere finde melodierne. Det her det får mig til at tænke som boksebold, fordi det ligner lidt, at man kan slå hårdt på det.